Yes, så hjem igen. Jeg har været Netto, kendt sodavand. Jeg fik smidt det der affald ud. Skal lige puste den af, så min næste rykker. Jeg har 5 kilo sodavand. Så har jeg så købt 2 poser bøjser ligesom sidst. Vi laver en skål, det koster 15 kroner så lige ved. Så det bliver jo 53 kroner. Men jeg har så ikke købt noget chips. Jeg fik smidt de der due og affald. Affaldsposer. Så hun sovede 4-5 timer. Så nu klarer vi også snart halv 6 år, så jeg synes jeg godt gå i seng, hvis det er roligt. Lad os tage sokkerne af, så sådan en halvdel stille og roligt på vejen til at gå i seng. Briller og bukser. Jeg skal lige skifte de bukser her, det samme her. Så godt til at lave en dansk video om fly, jeg lige har læst nu, så det er færdigt. Dansk i hvert fald. Det er nemmere at gøre, når jeg lige har læst det. Så de bukser har aldrig været vasket, så de skal også snart vaskes. Men jeg fik smidt det ud. Det der, det er flasker. Det er tømt affald. Netto har noget bedre slik. Man skal ikke gå og købe slik, jo, det er jeg ikke skal. Men jeg har så ikke købt nogen chips. Jeg så fik tømt affald, også affaldsposer, der stod i en træ. Så vi går i gang med en ny pose, altså bil og glas. Ananaskæl. Smid en på kød. Så det blev så 53 kroner.